Det er gode. Der var jo en fabrikant, der fabrikerede denne her motor, han hed P.A. Fisker. Han var så pisse nære i kagen. Hvem var det? Han hed P.A. Fisker, så Nielsen. Han havde lavet en struktur. Jamen, ham kender jeg. Jamen, han havde der var ingen, der ville have ham. Men Anne Birke. Du er på. Med chokolade over hele munden. Ja. Sidder du godt, Palle? Sidder du godt? Kan du sidde et øjeblik? men jeg er Så er det sådan, at fra Kirsten Pils lav vil Bjarne nu synge en sang, som er skrevet til Palle Huld. Vort æresmedlem, som vi er utrolig glade for og stolte over, som kaster glæde og glans over enhver samling derude med dine utrolig upassende bemærkninger og dine deklamationer af Overstrup og Øelslæger og hvem der ellers står i gæld til dig. Og samtidig er du vores lavskrukke, et tyk streg under krukke, og det er vidunderligt at have sådan en. Der er ikke mange i dag, der tør stille sig op og være Palle Huld. Der er kun én. Du skal takke og lov. Hvor er det godt. Og derfor så har vi lavet en sang til dig, en fødselsdagssang, Palle. Fordi det er jo således, at du er blevet teaterhistorisk danefæ allerede for 50 år siden, hvor Osvald omtalte dig i en vise, der er ikke andre rig end Palle Huld. Og det er jo meget rimeligt så at tage den. Hvad? Dukter? Jamen det op, der kommer en også ind på Palle Huld her. Det var kun for at anføre, det er den samme melodi. Hvem fylder 95 i dag? Det er en, som vi alle holder af. Det er Palle Mand, der som ingen anden kan få livsglæden mandet op af sorten muld, når vi sluger hans humørampul. For hvem spreder sol overalt på sin vej? Det gør fødselaren Palle Huld. Ja, der er 10 vers endnu. Og hvem var med i der var engang en menneskealder lang? Prøv nu bare at gætte. Det er nemlig lidt. Hvor alle andre elsker og går omkuld, er der en, der kæl for sit hattepul. Så hvem slider 4 prinsesser op? Det er der ingen, der kan gøre som Palle Huld. Det er næsten for meget. Det bliver værre endnu. Hvem har den bedste duart og diktion, der er klassisk og smukkere end nogen? Hvad med Røgmert? Jo, han var også god. Hvem er det, der altid tager munden fuld, uden at det lyder som forud? Hvem siger noget, uden man venter det? Svaret det er Palle Huld. Den er vidunderlig. Hvem var det kongeliges første bud på en første elsker, der så dejlig ud? Det var Mogens. Ja! Alt for tit. Så det var mest på motorcykelhjul, at Palle for alvor var elskovsfuld. Så første elsker på det kongelige nej, men alle andre steder Palle Huld.
Og sammen med Elit fossede han spændt ned til det afrikanske kontinent. Ja, han var ung og køn, scenens muntre søn. For en skuespiller, der vil være global, han rejser selvfølgelig til Senegal. Det rimer ikke det mindste, men det passer smadret godt på Pallehul. Hvem er vor lavskrukke hos Kirsten Pihl, og hvem får os andre til at smile? Det gør store Palle, den ældste af os alle. Kvinderne viner som til rock og rull, når Palle spreder sit verbale guld. Så gruppen går til vands her hos Kirsten Pihl, hvor vi alle sammen elsker Pallehul. Hej, hej. Hvem, det er sidste vers, bare roligt. Hvem har haft mange dejlige år? Det har Krukken med de mange gode skår. Det er fødselaren, Thalias yndlingsbarn. Lykken har altid været Pallehul, og for Pallehul er lykken Pallehul. Hvem er Pallehuls allerstørste fan? Der er ikke andre rig end Pallehul. Det var en tekst af Bjarne Lisby igen! Smagfuldt akkompagneret lille Palle. Hjælpeløs men det er lige meget, vi nåede det. Vi nåede det. Ja. Ser på alt de herlige. Gå